Halløjsa! Som I nok fandt ud af i den foregående video, så i denne her, der skal jeg have flasket den her, hvad hedder det, hindbær og æblecider, jeg havde med ud på Bogforum. Og hvad hedder det, det var sådan ligesom, ligesom blikfanger derude. Jeg kan godt lide, når jeg står derude og skal snakke om min bog, så har jeg sådan en her med, der står og bobler. Fordi så dem, der synes, det er spændende, de kommer jo over og kigger på den, og det er jo måske nogen, der gerne skal bruge en bryggebog. Så det er sådan lidt en dobbelt ting der. Det jeg godt kunne se mig gøre her med flasningen af den, det er at skyde den pakke, jeg pakkede ud fra sidste video her. Der havde jeg købt nogle her karboneringsdrops. Og det skal lige siges, at det her er jo ikke sådan en videnskabelig sammenligning og sådan noget. Men ideen med den her video, det er, at vi skal prøve at sammenligne det, som jeg skriver i min bryggebog. Altså, at man sagtens kan bruge sukkerknaller, og så holde det op imod nogle karboneringsdrops. Og så få fundet ud af, hvor end, altså hvad er forskellen. Der vil jo nok ikke være nogen smagsforskel, det er klart. Men det kan jo være, at, at den karbonering, man får ud af det, er forskellig. Det, der lidt er problemet ved at lave sådan en video her, det er jo, at karboneringsdropsene består jo af ikke sukker, ligesom dem her gør. Ellers ville det ikke give nogen mening. Der er jo også noget druesukker i osv. Men størrelsen på dem, og fordi det er en anden type sukker osv., det gør, at det er en meget, meget svær ting at sammenligne. Men nu prøver vi bare at gøre en side by side, at vi tager en af dem her til hver flaske, eller en af dem her til hver flaske. Så jeg flasker ligesom halv og halv, og så finder vi ud af, om det ligesom kan betale sig. Fordi så nogle her karboneringsdrops, de er måske ikke dyre, men i forhold til sukkerknaller, så er de dyre. Og sukkerknaller er heller ikke dyre, men de er selvfølgelig dyre end almindeligt bare sukker, som ikke er lavet som knaller. Hvor der kunne man måske også bare putte en teske i. Men det er måske en lidt en, hvad kan man sige, det er en unøjagtig måde at måle op på. Det er derfor, at jeg i bryggebogen, Cider Frugtvin jo, skriver, at man kan bruge sukkerknaller. Nogle gange kan jeg godt lide det der, bare det der med, når vi har en hobby, selvom det er sådan en speciel hobby, hvor at vi brygger, det er lidt sejt, og der er selvfølgelig altid interesse i at købe udstyr og købe ingredienser, og gerne specielt udstyr og specielle ingredienser. Men nogle gange, der kan man godt sådan bruge nogle helt almindelige ting, man muligvis har derhjemme. Ikke? Så ligesom at man kan bage et fantastisk godt brød af noget helt almindeligt mel fra, ved jeg det, fra supermarkedet, jamen så kan man også karbonere sin øl og sin cider og sin vine med helt almindeligt sukker, man køber nede fra supermarkedet. Altså det er sådan lidt det, ikke? Det som efterkarboneringen skal gøre, det som der ligesom er grunden til, at det, i hvert fald min tese kommer lidt ud på et, det er fordi, at vi jo mest bare interesseret i at starte en eller anden form for sekundær fermentering, som er i flasken, efter der er kommet kapsel eller prop på, så altså den CO2 ikke fiser ud af her, men den ligesom bliver inde. Det er ligesom det, der er hele essensen i det. Så ud fra det, er det ikke så vigtigt, hvad det er for noget sukker. Det er i hvert fald min tese. Så er det vigtigst bare, at vi får startet den der gæring op, og derfor så skal det også gøres med en eller anden form for meget, meget simpelt sukker. Altså noget, som er, altså for eksempel druesukker er godt, eller helt almindelig hvidt sukker er godt. Lad være med at bruge sådan noget lidt for komplekst noget, fordi det, der er måske lidt større arbejde for gærcellerne. Vi er interesseret i bare at starte det op på en fuldstændig meget lavpraktisk måde. Alternativt kan man jo også ikke tilsætte det her, men tilsætte noget mere af den must, som at vi, hvad hedder det, som vi bryggede med som udgangspunkt. Ikke? Så eksempelvis, hvis det var cider, så ville vi så gære vores cider ud, og så i stedet for, at vi ville tilsætte det her, altså hvis man ikke ønsker at tilsætte det her, så ville man så tilsætte noget mere af den cider, som at vi havde som udgangspunkt. I tilfælde med champagne, der gør de det på samme måde, der er det bare noget mere af den vin, der var som udgangspunkt, der blev gæret på. Ikke? Det i det tilfælde der, altså grund til, at man vil gøre det, er nok af to grunde. Et, æstetik, altså at det er sådan endnu mere, altså nogle gange snakker jeg om det der med, at man kan sådan kan få lyst til sådan at maxe ud og gøre alt så fedt som muligt og så vildt som muligt. Og der vil en af de ting, når man så efterkarbonerer, hvis man ligesom skulle helt op i det røde felt, så vil det nok være at undgå det her og så mere af det andet. Fordi at det leder mig over til grund nummer to for at gøre det, at hvis det er ægte, klassisk cider, enten klassisk engelsk eller klassisk cider-fænomenet, der må der ikke være tilsat sukker.
Og det vil sige, at efterkarboneringen skal ske via, at man tilsætter mere af den originale saft, most, eller hvad det nu er, at man brygger på. Hvis vi nu skubber æstetik og regler, som gamle mænd i Sydeuropa har skrevet ned for mange år siden, til side, så er det her jo selvfølgelig det, man i hverdagen gør. Og så er det så bare spørgsmålet, hvad er det for et produkt, man har lyst til at bruge her? Så nu laver vi side by side. Og det her kan virke sådan lidt, nogle af de ting, jeg lige sagde, måske virker lidt indspist, men jeg kan selvfølgelig ud fra i den her video, at du godt kan brygge, og du godt kan finde ud af at efterkarbonere, og du måske bare synes, at det kunne være sjovt lige at dykke ned i, er der overhovedet en forskel det her sammen med mig. Okay? Så fordi at jeg går ud fra, at du godt kan finde ud af at få væsken fra den her op i nogle flasker og rengøre dem, så tænker jeg ikke, at jeg behøver at lave en sekvens på 5 minutter i slow motion med mig, der står, at flasker nogle ved. Ikke? Så vi klipper herfra over til, at jeg har fyldt det på nogle flasker. Jeg sagde egentlig, at jeg vil springe hele den her proces over, men jeg tænkte, I lige skulle være med på det her, fordi mens jeg står og får omstukket det her, er altså en god idé lige at smage på det. Og til min glæde og fornøjelse, der kan jeg sige, at den her smager helt vildt fantastisk. Og jeg vil vælge at tillægge den gær, som jeg har brugt til den her. Som en lille bonusinfo, så har jeg brugt en MA33, som var en ny gær, jeg så nede i bryggeforretningen. Eller den er i hvert fald ny for mig, jeg har ikke set den før. Og den er syrereducerende og er specielt lavet til frugtvin. Og derfor så brugte jeg den her til, fordi det er en hembær- og æblecider. Og hvis noget hembær er gode til, så er det at være møgsure, når de er gæret helt ud. Fordi når først sukkeret forlader hembæret, så er det altså lidt en sur omgang. Og normalt, når man laver hembærvine, og her snakker jeg navnligt om vine, der består altså 100% af hembær, og det er meget sure til at starte med, men det bliver selvfølgelig bedre med tiden. Men man kunne gøre sig selv en stor tjeneste at skifte gæren ud til noget, der var kraftigt syrereducerende, og jeg synes, at det her, der kan man allerede smage, at der er en stor forskel for det, som jeg ellers ville have gjort. Før i tiden har jeg brygget den her slags her med champagnegærer og med cidergærer osv. Og det er rigtigt, der er nogle cidergærer, der er syrereducerende, men MA33 skulle være rigtig syrereducerende, og derfor så forsøger jeg her. Så det kunne være en god ting at købe hjem næste gang, I ligesom er ude, når I skal dykke ned i de opskrift og i bogen, som er rene frugtvine. Der kunne man godt bytte ud med nogle af dem. Men husk, at det, der står skrevet i sådan nogle opskrifter, det er jo en vejledning og en anbefaling, men opskriften går stadig op, selvom at man bytter gæren ud, og der kan man godt gå ind og jamme lidt omkring de her ting her. Det kunne jo også godt være, at man havde brug for en vin, der var dødsur, og så skal man jo ikke gøre det her. Men det her, det synes jeg er rigtig godt. Nå, nu vil jeg flaske. Så har jeg fået vasket mine flasker af og sat dem op her, og de er tørre, og jeg har kigget ned i dem, og det hele. Nogle gange er det meget godt lige at få et øje ned i flasken, der kunne være at gemme sig et eller andet, der ikke skulle være. Inden vi fylder den her, så tænker jeg faktisk koncentrere den ene at smage, hvad der er for en størrelse det her. Det er jo fordi, jeg forventer, at de smager sindssygt godt. De ligner lidt nogle vitaminpiller. Smager ligesom de der firkantede dextrose sugetabletter der. Ikke videre end gourmet-oplevelse. Herpå etiketten, der står, at til en 33 centiliters, der skal 1. Til en halv liters skal der 2. Til en 1 liters skal der 4. Og 1,5 liters skal der 6. Jeg ved ikke, hvem det er, der er flasker på 1,5 liters flasker, men det må være til de helt store steder. Så jeg tænker, at vi putter en sukkerknald i hver, eller en af de her sugetabletter i hver, og så ser vi, hvordan det går. Nogle, der kunne være interesseret, så det er her. Jeg er ikke sponsoreret af dem her. Det er bare et eller andet, jeg fandt, der var på tilbud. Og det var faktisk det, der motiverede mig mest til at købe dem. Så der er 10 flasker her, så vi laver 5 flasker med det ene og 5 flasker med det andet. Det er, hvad det er. Og det skal siges, at etiketten står der jo 33 centiliters. De her, de er 375 ml, så der er en forskel. Men jeg vil vurdere,
at det vil være alt for meget at putte to af dem i hvert fald, hvis det skulle være under det eksempel der. Så det tror jeg har et lille udsving, og man kan sige, at det er jo det samme, vi egentlig gør i dem, og derfor så skulle man også forvente, at det vil være altså den, hvad kan man sige, den samme ene sukkerknald eller den her. Min erfaring er, at den ene sukkerknald er nok til sådan en flaske, eller til en stor, der er dobbelt, altså 750 ml. Der vil jeg putte to i, og hvis det skal være sådan meget perlende, altså sådan virkelig, virkelig, virkelig sprød champagne power, så vil det være 2 og 4. Men det skal lige siges, at når der er 4 sukkerknaller i en 750 ml flaske, så skal den være drønhabrende kold, før at man skal være helt ude over den risiko for, at den bruger sig en lille bitte smut over. Jeg kan huske nogle af de flasker, jeg er med på Bogforum. Det er jo rigtig svært at holde dem drønkolde derud, og det er jo, at når væsken bliver sådan, den ikke er drønkold længere, så har den jo ikke den samme mulighed for at holde, hvad hedder det, CO2'en inde. Og det er også som om, at når man efterkarbonerer på den her måde, som er sådan en virkelig lavpraktisk måde, så virker det også som om, at CO2'en er sådan mere flygtig, end hvis den var lavet på et industrialiseret anlæg, altså hvor man tvangskarbonerer, og det, hvor det er under lidt sådan lidt mere professionelle forhold. Så de to ting sammen, at man både har noget CO2, der måske er lidt mere flygtigt, og at man har nogle flasker, der kan drønkolde, det kan være lidt et problem. Det var det i hvert fald derude. Så jeg tænker, 1 og 2 som standard, og så 2 eller 4, altså henholdsvis i små eller store flasker. Sådan, ikke? Men i det tilfælde her, der følger vi simpelthen opskriften, der er på pakken, nogenlunde, og putter en i hver. Så her har vi en af de her karboneringsdrops, og her har vi en sukkerknald. Yes, så nu ser vi. Nu får jeg flasket det her, det er jo klart, at den næste video, der kommer i rækken her, er jo ikke om det her, fordi det her skal jo stå og efterkarbonere, før det virker. Men der kommer jo en opfølgende video, hvor vi tager en side-by-side og finder ud af, hvordan det egentlig ser ud, når man hælder det op i glasset, og hvordan man smager på det, osv. Tak fordi du så med. Håber, det bliver inspirerende. Og hvis du ikke allerede er subscribed, så se at blive subscribed, hvis du vil have flere videoer som dem her, hvor at jeg går ind og tester nogle ting, hvor vi har noget bryggeteori og nogle nye opskrifter osv. Så tak for at du så med, og vi ses.